Her er en flomsteg-video til Maria. Okay, du hopper 2 gange, sparker 2 gange, og løber frem, tilbage, over, ud. Det kunne godt noget. Ja, nu viser jeg det med sjovt. Ja, okay, det kunne du. Sparker 2 gange, sparker 2 gange, gå frem, så drejer, så må vi frem. Sparker 2 gange, frem, så rundt, spark, frem, tilbage, over, ud. Ja, viser det så godt at se. Lad os gå hen til mor. Vi viser det sådan her. Okay, nu kommer jeg igen. Nu skal vi jo sammenlagt. Jeg håber, du kunne se det, men ja. Ellers må du skrive. Hej hej.